cykelrost, det er fart, spænding, mudder, hygge og så bænd i skyld. Det lyder faktisk ikke så dårligt endda. Cykelrost låner elementer både fra mountainbike-verden og landevejsverden og kombinerer det i én sport. Her kan de to forskellige ryttertyper mødes om vinteren for at konkurrere og hygge med hinanden. Cykelcross har fået en renaissance i Danmark. Det er blevet rigtig stort. I udlandet har det været stort i mange år, specielt i Belgien og Holland, hvor stævner tiltrækker helt op til 50.000 tilskuere. Vi har stolte traditioner i Danmark. Jeg kan blandt andet nævne Henrik Djernis som en gammel verdensmester, og nu til dags har vi blandt andet Simon Andresen, som kører rundt og er i den absolutte elite. Cykelrossryttere har teknikken for mountainbike og udholdenheden for landevejscyklingen. Når man kombinerer de to ting og tilsætter med en lille smule eksplosivitet, så har vi en rytter, der kan blive ved med at køre stærkt omgang efter omgang, uden at fejle teknisk.